nærhed af beskidt toiletvand. Ja, det gør du. Så skulle fucking respektere morgen. Prøv at stop. Mikkel, truce. Mikkel, truce. Okay, rolig. Just kidding. Jeg dræbte mig i name Jeff igen. What the fuck, du instant? Hvad fanden er våben? Let's go on an... Oh! Yes! Jeg dræbte ham! Going in for the kill. Stop! Jeg døde. Oh. Nej. Du kommer bare løbende. Mikkel? Nej. Godt, altså. Intervene! Tak fordi du respekterer. Kom derfra! Jeg ved ikke, det er femmer godt. Vi gør det. Mhm. Hvad gjorde jeg? Ja. Filmer du? Nej. Bam! Men Mikkel! Kom igen, my folks. Gammeldags måde! Fisting! Jeg kommer ned. Why didn't you go to course with my bet?